Her har vi Søren. Han ligger og får magnetisme på sin skulder. Og vi har en skulder, der ikke kan komme op over hovedet, ikke Søren? Ja. Og det er anden behandling, og i første behandling, der klarede vi det meget manuelt. Det hjalp rigtig godt. Der er bare nogle ting, der er kommet tilbage, og derfor så arbejder vi nu både på laseren og på magneten. Og magnetpadsene, de ligger omkring skulderen lige nu, og du kan mærke noget inde i skulderen, Søren, siger du, og ind i armen, ikke? En lille smule summen og prikken. Er det noget, der er ubehageligt, synes du? Overhovedet ikke. Nej, gør det ondt? Nej, det er nærmest behageligt. Så det er en smertefri behandling her? Absolut. Og hvad med laseren, der kører på skulderen her? Charlie kører på fuld tryk heroppe på skulderen. Kan du mærke det? Røde lys? Stort set ikke. Du snakker lidt om en lille varme. En lille varme, Ja, hvis jeg skal mærke noget. ja. Okay. Tak, Søren. Tak til det.